Når I nu har øvet at spille rytmen på lårene, så skal I prøve at spille med trommestikken. Altså det vi øvede for i video var 3 og 4 A. 3 og 4 A. 3 og 4 A. Så skal I prøve at øve det med trommestikkerne. Man kan tage sin øveplade, hvis man har sådan en. Man kan faktisk også øve det på lårene med trommestikkerne. Bare sørg for at spille lidt ude ved knæene her. Så det ikke er sådan lige herovre på lårene, fordi det har noget at gøre med, at armen den skal hænge lige ned. Hvis man spiller det her tilbage, så gør man sådan der. Det skal man ikke. Det skal hænge ned her. Så spil ude på knæene herude. Så. Vi gør lige på knæene først. 3 og 4 og 3 og 4 og godt. Hvis I har glemt, hvordan man holder på trommestikkerne, altså det der med, at man lægger stikken på trommen, lægger hånden ned ovenpå og tager stikken op sådan der, så skal I se den første video, der ligger inde på hjemmesiden. Man kan også øve det på en øveplade. Så kan man måske spille på kanten med højre hånd og skinnet med venstre hånd. Og i gulvet med foden. 3 og 4 og 3 og 4 og når I har styr på det, så prøv at spille figuren to gange. Det lyder sådan her. 3 og 4 og 2, 3 og 4 og en, to, tre og 4 og sådan bliver I ved. Husk, det er lige så godt at øve på lårene, som det er at øve på en tromme med de ting her.